Jamen altså, i forbindelse med, at vi skulle installere et vandanlæg på klinikken til at rense vores vand, der blev vi gjort opmærksom på, at det nu var lovligt at få et blødgøringsanlæg på klinikken. Og det gør, det er, at det tager kalken væk fra vores vand. Og det kunne vi se en stor fordel i vores daglige tøjvask og i vores opvaskemaskiner, og specielt også med alle vores maskiner på vores units i klinikken i det daglige. Noget af det, vi har oplevet allermest i hverdagen, det er for eksempel med vores tøj, at vaske vores tøj. At mange af pigerne har spurgt, om vi er begyndt at bruge skyllemiddel i vores tøjvask, fordi vores trøjer er blevet meget blødere at have på. Og en anden ting, som vi også lægger mærke til, det er, at vores R-rotor, vores trefunktionssprøjter og vores mikromotor generelt er blevet nemmere at have med at gøre. Altså, der er ikke de der kalkninger, som sætter sig fast og som ødelægger turbinerne af, og som gør, at der skal være et hav af reparationer på dem. Så det er helt klart en forbedring. Jamen, man kan sige, at hvis man sådan skal samle det hele i et, så synes jeg, det er rigtig rart, at vi har fået et anlæg, som gør, at vi også kan tænke på miljøet. At vi ikke skal bruge så meget sæbe i dagligdagen på alle de forskellige stationer, hvor vi bruger sæbe. Og det synes jeg er rart, at vi også ligesom har den der grønne tankegang ind over at drive en tandklinik, fordi det tror jeg ikke, vi kan se os fri for i fremtiden.